Er du ikke joinet min Discord endnu? Så hvad venter du på? Gå ned i beskrivelsen nu og join den i dag. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der sidder vi inde på Freakyville Prison endnu en gang. Og det er altså rimelig mange gange, vi kommer til at sidde herinde her for tiden. Men jeg kan ikke lige finde så meget andet at optage. Og jeg har rimelig meget at lave inde på Freakyville, føler jeg. Så derfor så fortsætter vi altså herinde. Det gør vi altså. Men i dag, der skal vi simpelthen over at prankfeste dem. Og ja, det kommer til at blive virkelig, virkelig grineren, tror jeg. Fordi, altså, så kan I jo hoppe over på hans kanal og se hans reaktion, når det så han reagerer til det. Det håber jeg i hvert fald, han vil gøre. Så vi kan se, om han vil få en eller anden fed reaktion fra ham. Det tror jeg i hvert fald godt, vi kan gøre. Når man skal prank en person, så skal man altså have nogle tools og sådan noget med. Så, hvis vi tager de her tools med mig. Nogle sådan okay gode tools. Og så skal vi have en masse forskellige blocks med. Eventuelt en lille gave, vi kan efterlade hos ham, eller sådan noget, fordi det er ligesom meget vigtigt. Jeg har lige en lille ting hurtigt at fortælle jer. Fordi det er simpelthen sådan, at min computer, den er brændt sammen, den anden computer, jeg havde. Så vi har simpelthen fået afleveret min computer tilbage, og jeg har fået en bedre en. I kan lade det se spiksene heroppe, hvis der er nogen af jer, der har styr på det. Men i hvert fald så har den fået et 1650 grafikkort indtil videre, og en i7 processor i stedet for en i5 og 1050, jeg havde før. Så det er faktisk virkelig, virkelig godt. Jeg har lige fået en lille opgradering, bare fordi min computer den ligesom brændte sammen. Men der har så også været problemer med den anden computer siden starten. Det skal lige siges, det her det er altså ikke min endelige computer. Jeg får altså en ny en til januar, eller der køber jeg en selvfølgelig ikke. Men det er så min endelige computer. Det er den, jeg kommer til at bruge fremover. Den her computer, det er bare lige... Det er ikke en midlertidig computer, fordi det er min, den her. Men det er ligesom bare en erstatning for den anden, fordi den anden virkelig ikke fungerede. Så ja, jeg har fået den her computer. Det er jeg i hvert fald super, super glad for. Så det er det her, vi tager med. Og så kan vi eventuelt tage nogle stacks brød med. Jeg ved, de har brug for blaze rods, så lad os også lige give dem to stacks blaze rods. Og så kan de få... Jo, ved du hvad, vi kan tage lidt mere brød. Eventuelt nogle dia blocks. Ved du hvad, hvis vi bare tager en enkelt DB. Jeg ved, de er rimelig rige i forhold til mig faktisk på DB's. Så det er måske ikke lige det, vi skal gå efter. Måske en håndgranat kan de få med. Og så kan de få... ved du hvad, så giver vi dem noget sne med. Skal vi sige alt det her? Det er det, vi går over til dem med. Vi har en masse kulbloks. Jeg tænker godt, vi kan tage en halv stak kulbloks og føre over, fordi vi kunne lave et eller andet totalt mørkt rum derovre. Eventuelt tage en ekstra dør med. En halv stak træ, det gør vist heller intet. En trapdoor. Og noget, de i hvert fald aldrig nogensinde får brug for, det er knapper. Fordi det kan man altså ikke bruge i en celle. Det kan man altså ikke. Fordi sådan nogle knapper der, det kan være fuldstændig ligegyldigt. Okay, men jeg tænker simpelthen, at vi skal over mod festdame selv. Jeg håber virkelig ikke, vi dør nu, fordi det kunne være så nederen, hvis vi gjorde det. Vi skal lige tjekke slash list. Der er ingen vagter i A. Perfekt. Kan vi lige ramme ham der? Væk med ham. Okay, vi løber. Okay, vi kom ind her. Det er så langt så godt, ikke? Vi skal faktisk bare ind i tierne. Der ligger lige her, og så skal vi helt ned i bunden her. Okay, super. Vi kommer afsted. Så skal vi simpelthen bare herned til hans celle. Og vi har at skulle jeg gerne have. Jeps, det har jeg. Lige præcis. Okay, jeg kan se, at han har lavet en hyggelig sofa og alt muligt herinde. Og ja, det ser super hyggeligt ud, men sådan kommer det altså ikke til at se ud, når vi er færdige herinde. Fordi den her celle, den bliver totalt, ikke smadret, vi smadrer ikke noget, men den bliver totalt ændret. Det bliver jo sådan nærmest kaos herinde. Det kommer til at være virkelig slemt. Det skal se dårligt ud. Det hele, det skal være en stor prank. Og I skal lige huske, alt det her, det er altså for sjov, og mig og feststaben, vi er gode venner alligevel, selvom det her, det kommer til at ske. Så det er altså ikke noget, man skal tage så seriøst. Ikke på nogen som helst måde. Men jeg tænker, vi smadrer hans fakkel. Det kan vi altså godt. Hvis vi fylder hans celle. Okay, vi kan ikke engang lægge den der fakkel ind i en kiste. Det får vi altså lige gjort. For hvis vi fylder hans celle stille og roligt med kulbloks her. Okay, så har vi allerede sat pænt mange. Okay, jeg vidste faktisk ikke, det ville gå så hurtigt at fylde den op. Men jeg tænkte lidt, at vi kunne gøre noget sjovt med den der dør der eventuelt. Gøre sådan noget... Det ved jeg ikke... Skal ikke bare sætte en dør sådan helt random? Bare sådan, så forvirrer vi ham nu. Nu sætter vi bare en dør. Så. Der skal bare stå en dør der. Lige præcis. Og det jeg så tænker vi gør, det er hvis det er, vi tager alt det her kul her. Vi skal næsten blokke det hele af. Alt skal være blokket af her. Og så skal vi sætte nogle knapper rundt omkring, som virkelig kommer til at irritere mere. Eventuelt sætte knapper sådan rundt omkring i luftet. Sådan det kan være han ikke lægger mærke til dem. Så kan vi sætte for her. Ja, perfekt. Vi kan lige sætte en der, hvis vi tager fakten. Og lige meget, den fik vi måske ikke. Det går nok. Han får så meget kul alligevel.
Så det kul, det kan der bruge på det. Okay, det her det er så ikke så gennemtænkt, for jeg kan ikke rigtig komme ud af cellen igen, når det er vi færdige her. Det er ikke smart. Det er det altså ikke. Men vi skal have lavet en kiste. Hvor satte vi crafting table? Ej, det er løgn. Det er løgn. Det er vi blokeret. Okay, det er der. Super. Og hvis vi så lægger det der ind og fjerner dødet, det kommer vi i hvert fald ikke til at bruge. Så tænker jeg, at man kan placere kisten helt over i hjørnet af hans celle. Og hernede i, der kommer vi til at lave en lille gave-ting. Det bliver på en måde en gave, ikke? Men altså, det bliver jo i princippet en gave. Det gør det faktisk. Så det kan han kun blive glad for det her. Festaben, han bliver sikkert virkelig, virkelig glad for det her. Hvor vi er i gang, så vil jeg lige sige, at jeg vil simpelthen prøve at se, om jeg kan komme til at livestream om ikke så længe igen. Og det vil jeg, fordi som nogen af jer nok ved, det er nok de mest OG personer på kanalen. Du skal virkelig være gammel seer for at vide det her, men jeg har ikke livestreamet i snart et år. Eller i over et år faktisk, og det har jeg ikke af den simple grund, at ja, jeg har, min computer har ikke kontrakt det. Men eftersom at jeg ligesom har fået en ny computer nu, eller ja, den computer der jeg fik i erstatning der, så virker det. Altså, jeg kan simpelthen livestream igen. Og det bliver vanvittigt. Jeg kommer til at kunne sidde og livestream for alle jer derude. Så derfor så tænker jeg, at vi skal fyre op i noget livestream. I hvert fald her. Eventuelt, hvis det fungerer 100%, så kommer vi til at gøre det flere gange her i ferien. Og ellers så gør vi det bare en enkelt gang her. Jeg ved ikke, om det bliver fredag, altså i dag, hvor videoen kommer op. Eller om det bliver en dag efter eller sådan noget. En ting er sikkert, der skal nok komme noget ud. Så må vi bare satse på, at han ved, hvad det er fra. Det håber vi altså. Jeg skriver over til ham på Discord efter det her, så skriver jeg lige, at han skal huske op til, når han joiner. Så, ved du hvad vi gør? Bare lige for at være sådan lidt mere irriterende, eller jeg ved ikke, om det er irriterende, men jeg tænker, at vi hugger hele hans farm, og så ligger vi ned af hans eget weed i kisten, fylder den op med det i resten af pladserne, sådan så han tænker, wow, jeg har faktisk fået noget weed nu. Nej, det har du ikke. Det er dit helt eget weed, som jeg bare tager fra din cellelag, og fylder din celle, eller din gave op med det. Det er det simpelthen. Men hvis jeg nu lige lægger noget weed rundt hele vejen her. Sådan der. Wow. Det så bedre ud. Meget bedre ud. Vi kan også lige, ved du hvad, så lægger vi resten af weedet deri. Så kan vi sætte en knap der. Vi kan sætte, de to kølbloks har jeg sat et sted. Hvis vi så bare begynder at fylde det her ned op med træ på alle mulige mærkelige måder. Hvis vi bare gør sådan her, så kan det hans weed heller gro, og så står der bare en dør med det hele. Ja, det er skide godt det her. Det er så skide godt. Han bliver så forvirret over det her. Præcis, så går han ind ad døren, så er der bare ingenting. Han kan ikke bruge det der til noget som helst. Hvis vi så bare lige blokker af på øverste etage, der kan han ikke gå op. Super. Så er det bare sådan her, vi kører det. Jeg tænker, vi gør det her. Det her, det må være hele den her prank, vi har lavet. I må gerne alle sammen gå over og sige på Festdamens kanal nu, at jeg har simpelthen været forbi hans celle. Det må I meget gerne sige, fordi det kunne være rimelig sjovt, hvis det skete, at han eventuelt kom tilbage og prøve at prank mig. Men i hvert fald så tænker jeg, at det var alt for den her video. Hvis du nåede den, så husk at gå ned og smide kæmpe like og subscribe til kanalen. Vi er på de 1500 subscribers lige om lidt, hvis vi ikke er det, når den her video er kommet ud. Det ved jeg ikke. Vi er afsted så meget efter den giveaway, og tusind tak for det. Vi er, altså, vi er ramt over 350 medlemmer på min Discord sådan lynhurtigt. Altså det er vanvittigt. Vi har fået over 70 medlemmer. Altså tusind tak for det. Og så ses vi bare i næste video alle sammen. Hej hej og god jul, godt nytår.